var den smukke dernede, du var modeprinsessen, de andre var bare sådan nogle almindelige spejdere. Nogle gange ændrer tingene sig med tiden. Og jeg har spekuleret på, om det er godt eller skidt i forbindelse med dig. Du er blevet temmelig meget mere afslappet i forhold til rod. Og specielt på dit eget værelse. Det sker i perioder, at dine møbler er væk, dit gulv er væk, og vi kan ikke finde det. Og det virker fint for dig. Du sidder på sengen, og du ser Paradise, og du ser For lækker til lok, og du ringer Gustav. Og når det hele så slutter kl. 23, så kan jeg høre, at du begynder at rumstere rundt. Og i starten der tænkte jeg godt, at nu er Karoline ved at gå i seng. Nej, jeg er blevet klogere. Så er du ved at tømme dit værelse, endvendt alt. Rydde skab, rydde skuffer. Fordi nu vil du blive i det mere. Tøj, det ligger ude på gulvet, og der er meget. Det har jeg nemlig opdaget, når du smider det hele til vask, fordi jeg kom til at købe for skyldemiddel. Du køber altid det samme mærke, men duften, det må helst ikke være den. Men når resten af vores hjem roder, så er det altså ikke til at holde ud. Og det er sket flere gange, at jeg har forladt noget, der ligner noget, hvor der er sprunget en bombe. Og når jeg kommer hjem, så er der både støvsud og ryddet op. Og det er rigtig dejligt. Du kan lave mad, og det er du rigtig god til. Og når jeg kommer sent hjem fra arbejde, så er der også sket, at der er dækket et flot bord, og det er lavet en enormt lækker mad. Og det har der Christine stået for. Nogle gange har I så ikke været helt enige om, hvad desserten skal være. Og så er der 2. Det kan jeg godt lide. Det er faktisk blevet sådan, at Anse, hun er inddraget som selvfølgelig del af den her proces, hvordan vi fører hus hjemme ved os. Altså i hvert fald, når det er dig, der står for det. Et eksempel, det var sidst, vi holdt nytårsaften. Der havde I fået lov til at stå for mad og oppyntning og alt. Også bordbomber og fyrværkeri og det hele. Og jeg havde sagt, at der var bare nogen. Så jeg var ingen gæst i min eget hjem, og det var en rigtig god aften. For sjovt, så sagde jeg til jer, at I skulle sørge for at rydde op. I skulle sørge for, at alt var gået med, når I vækkede mig, og der skulle være morgenmad. Og uden jeg opdagede, så var det faktisk, hvad der skete. Så tak for det. Der er Anse. I er rigtig gode til det der, så I har også aftalt, at når I bliver voksen, så skal I flytte sammen. Og I skal have det perfekte hus, det er jeg slet ikke i tvivl om. Der skal være de rigtige farver, og der skal være mange dyr. Du elsker jo dyr. Eller i hvert fald nogle af dem. Marsvin, det er tjek. Albert, no-go. En chihuahua med pling bing, tjek. Edderkopper, no-go. En kælegris, tjek. Og en ged, tjek. I den forbindelse, der skal du vide, at jeg vil faktisk rigtig gerne komme og flyde den her jacuzzi, I skal have. Og jeg er også ret sikker på, at Christine gerne vil komme og hjælpe med at passe dyrene. Og efterhånden, der tror jeg faktisk, at du er ved at skønne på Christine rigtig meget, fordi I tager på shoppingtur i biografen og alt muligt. Og det tror jeg på sigt også, du vil være glad for, at jeg har fået det sådan, fordi så når hun passer kælegrisen Kurli, så kan der anså den hårde negle, og så er alt jo i orden. Når du nu ordner hårde negle, så skal det jo lige siges, at det er ikke helt ved siden af for dig, og det giver også gevinst. Du går meget op i, hvordan du ser ud, hvad du spiser og hvad du drikker, at det skal være sundt, og det skal være i orden. Der er så lige undtagelser, når du skal på McDonald's 2 gange om ugen, og når der er chips i kassen, eller slik i kassen, eller sodavand i køleskabet, så kan det godt smutte. Og i perioder, der dyrker du også meget sport. Du løber, du går ned og træner på maskinerne nede ved skoven, og på dine store bold inde på værelset. Du bruger rigtig lang tid på bad og make-up og tøj hver dag. Og du laver faktisk ugeplaner over, hvad for noget tøj du skal have på hele næste uge. Så søndag aften, der er optaget inde på hende, fordi der laver hun ugeplaner over. Og den hænger på indersiden af hendes skab, så vi kan se, at tøj også er vasket og klar. Godt. Det med bad har jeg nogle gange lidt taget overhånd, fordi der var en dag, hvor jeg var inde, og så skulle jeg kysse Karoline godnat. Jeg var ved at gå i seng, jeg tror klokken var 12, og så tænkte jeg, når hun skulle på toilettet, for det puslede, så tænkte jeg lige pludselig, hun skal ikke bare på toilettet. Så var jeg lige ude og tjekke, så hun på et bad, fordi nu er jeg jo væk, så skulle hun op. Så stod hun i bad klokken 12 om natten, fordi nu skulle hun jo i gang. Og så skal det jo lige siges, det giver jo også resultat.
Fordi når du skal mødes med nogen, og I skal hænge ud nede ved brusen, så ved jeg godt, at jeg skal være bekymret for dig. Fordi det er hverken skudt stoffer, kriminalitet eller andre ting, du spiller din tid på, skal. Selvom du i dag er konfirmeret, Karoline, så skal du vide, at du er absolut ikke voksen. Du er stadigvæk min lille pige, og det vil du blive ved med at være. Jeg ved godt, du bliver ældre med tiden, og at du skal have lov til mere og mere. Og jeg har sagt til dig en gang tidligere, at jeg skal lære at have en stor pige, og det må du hjælpe mig med. Og jeg har allerede fået de der første oplevelser med dig. Sidst, det gang, det var i mandags, da vi to var ude og gå tur. Jeg ved, at jeg kan stole 100% på dig. Og jeg håber, at du vil fortsætte med at bede om råd og hjælp i både store og små ting, som du støder på din vej gennem livet. Det er ikke bare hos mig, men hos alle de dejlige mennesker, som er omkring dig og som elsker dig. I forbindelse med den her fest, så har jeg faktisk ikke haft ret meget at skulle have sagt, fordi du vil egentlig klare det hele selv. Men jeg ved, at du har trukket på hjælp fra blandt andet onkel Lars, farmor og farfar, fra bedstemor, fra mormor og ikke mindst Anja og Rikke. Og I skal alle have tak for jeres hjælp, for at holde mig løbende underrettet om, hvad der skulle ske i dag, fordi ellers er jeg faktisk ret sikker på, at jeg ikke engang vidste, hvornår jeg skulle møde op til. Jeg har været rørt over jeres indsats op til flere gange, og det største øjeblik, det var faktisk her den anden dag, da du fik kjolen hjem og skulle prøve den. Anja, hun har simpelthen knoklet med at få kjolen perfekt. Og Karoline kommer ned ad trappen med tårerne strømmende ned ad kinderne og siger, mor, jeg bliver så smuk. Det er der vist ikke noget, der kan leve op til det syge. Karoline, du skal huske, at du er født som en helt speciel og enestående pige til et liv fyldt med muligheder. Du vil altid være elsket, og du vil forhåbentlig altid kunne elske igen. Jeg håber, at dit liv det vil være fyldt med mennesker, der kan berige og hjælpe dig og løfte dig, når du føler, at tingene er lidt svære at komme igennem. Og så håber jeg, at du er lykkelig, og jeg håber, at du ved, at du vil kunne gøre en forskel. Ikke kun for os, der er meget tæt på dig, men for alle de mennesker, du vil møde på det vej gennem livet. Jeg elsker dig, skat. Så vil jeg gerne have, at I vil rejse op. Hjælp med at kan du rejse dig op? Så bliver du lidt højere. Karoline, længe leve. Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Og det korte. Skål. Skål. I må gerne fylde glasset op igen, hvis ikke er nok til at skåle med. Tillykke, Karoline.